Så den første, der skal en tur til Japan, det er Ellen Linnea Frisse. Og så er det Camilla Klein. Og så er det Bolette Jacobsen. Og så er det Malte Tolberg. Det krydser vi fingre for, at der er nogen af jer, der ender i Japan. Men nu deler jeg den ud, og så svarer I på sådan en multiple choice. Det er nogle af de opgaver, som har været givet tidligere. Og vi er 3 biologilærere, som jo har siddet og oversat dem, og som har prøvet at besvare dem. Og jeg kan godt afsløre for jer, at det ikke er alle opgaverne, vi alle 3 kan besvare. Så det er altså biologi på et niveau, som ligger lidt over og uden for det, som I er vant til. Så arbejder vi hele tiden i sådan nogle små bitte volumener, og det vil sige, at vi kører i sådan nogle Eppendorf-rør her. Har alle arbejdet med sådan nogle? Nogen, der ikke har arbejdet med Eppendorf-rør før? Du har ikke dernede. Du får lige et der. Hvordan det ser ud. Det var da godt, hvad du havde lavet. Det var med mor. Men ja, så kan du prøve på den måde. Der har vi den. Der er den. Der er den, nummer 15. Og der er kun ja, og én, det er ikke? fint, fordi der er kun én, der har og der er det. et markant spring ned til det næste tal. Ja, super fint. Godt, så har vi dem. Astrid Clausen. Tillykke. Ja, så er den teoretiske prøve til årets biologifinale færdig. Så det vi har gjort i den her øvelse, det er, at vi prøver at kombinere zoologi og zoofysiologi. Så det I får, det bliver en haj hver. Og så vil vi bede jer om at dissekere den. Og så prøve at dissekere den på en pæn måde, ikke? Ja, det er alvor jo. Og så beder vi jer om at skulle identificere en række strukturer. Og samtidig beder vi jer om, at I skal identificere en række funktioner. Og det I skal lave i dag, det er en lille øvelse, hvor I skal måle stofskiftet på nogle tusser, der hedder agatusser. Nummer 1 hos dig har 38 Ja, okay. Det har faktisk mange gange været lidt svært for at finde ud af, hvem vi tror vil kunne klare det bedst ved den internationale biologi-olympiade. Fordi de er meget tæt på hinanden.